Ferrari. Ah, okay, den er lidt mere fancy end de normale biler. Det må jeg alligevel sige. Det er spændende, hvordan den fungerer i forhold til de andre biler. Om den har infinite booster eller gas og sådan ting. Ligesom den der, de der Stark biler, så tænker jeg måske, der er noget med at gøre. Den der var i sæson 4. Ellers så, hvad er det her? Åh, oh, sjovt, nej. Ja, okay. Den skal vi ud, som vi ikke kan finde nogen stykker af. Hvad er det? Nå, det er fjerde FK Creative. Ja, okay. Det er lidt spændende. Så skulle der komme noget Ferrari, tænker jeg engang her. Hun er egentlig meget fin, hende der. Han er også ganske chill. Men nok ikke noget, jeg kommer til at burde man købe. Jeg tænker simpelthen, at vi måske lige køber hende her. Fordi hun er faktisk okay. Ja, hun er ikke så galt. Hun koster heller ikke så meget. Så lad os lige købe hende, så vi har representer lidt noget Ferrari. Backblinket, det er lidt kedeligt. Det siger mig ikke så meget, så det bliver ikke rigtig noget af. Jeg bruger selvfølgelig kode kønne, altså reklame. Det må I også gerne, hvis I har lyst til det. Hvad er der ellers? Det er bare alle mulige racer og tingeling. Ja. Ja, okay, det er noget, der har været i shoppen før. Der mangler faktisk ham der, men han, det er jo så fordi han er... Hvad hedder det? Forbindelse med sådan St. Patrick's Day, men der er ham der, kløver backblinget her. Han var det så åbenbart ikke tilføjet. Og der står også FI for Ferrari. Ah, okay. Men jeg tænker, dem skal vi nødvendigvis, som vi ikke kan finde nogen af. Må lige finde en pickaxe og noget backbling, der passer lidt bedre til. Og så må vi bare komme i gang. Bløj. Åh, for satan, jeg prikker mig selv lige ud. God start. Ja, det er en interessant start. Ja. Hvordan? Jamen, det var fordi, jeg følte, jeg havde noget i øjet. Nå. Og så... Ja, så fejlvurderede jeg skulle bare lige afstand. Han har jungle-vrål til at sidde fast imellem mine tænder. Ja, det er også lækkert. Mhm. Jeg har... For første gang i den her uge, har jeg spist sukker. I dag, ja. Jeg kunne sgu mærke i går, der var jeg godt nok trængende, så tænkte jeg, ved du hvad, jeg holder den lige i dag, og så i morgen, der må jeg lige tage en snyde. Ja, jeg er så ved at... Ja, det kan jeg ikke holde. Og grunden til, altså jeg vil godt kunne holde det, nu har jeg sådan en del slik og sådan noget stående, men det kan jeg godt holde mig fra. Det er mere, jeg er så ved ikke at drikke faktisk sekunde. Jeg havde en challenge i dag, men jeg tænkte, den lader jeg uden dig, fordi du plejer ikke at være den store challenge kind of guy. Ikke mere. Nej. Der var en gang, jeg var full fresh. Ja. Men Det er svært nu, hvor der ikke er skill-based matchmaking. Så det er svært at klare dem, som regel. Altså hvis man går efter dem, burde det ikke være så svært. Nej, det kommer også an på, hvad det er. Det er en bot. Det er vildt nok, at bots, de er med også i skill-based matchmaking. Det er faktisk rigtigt. Tænk, at de er så gode socialt, ikke de er? Men nej, okay. Det er ret nok. Looter har okay, I været. Okay, Kønne, jeg går lige efter at klare en af mine challenges. Wait, what? Ja. 25 weak points. Og det er daily strætte, dem har jeg. Hvad har jeg egentlig der? Der er også kommet nye challenges, men jeg går ikke lige sådan helt efter dem. Men jeg tror måske noget af det har lukket med de her Ferrari'er. Du er lige helt lyd, da jeg gik efter en challenge. Det har vi sgu ud. Revive et teammate, Det kunne det siger du jo. Jeg må an på, om det er revival eller reboot, for jeg føler ikke rigtig, at jeg får revivet så meget, som jeg får der reboot. Nå, det ligger der. Nej, når jeg dør, så dør jeg. Ja. Hvad sker der herinde? Okay, der er bare fuld skrue på. Skrue på? Jamen, hvor gik I op på skærmen? Der er en fuld gas. Der er også musik og alt muligt. Der er sgu da ikke noget på skærmen med mig. Der er heller ikke noget musik. Hvad fanden er det for en fest, du har? Ja, det er sådan noget. Det er en tegneserie, der bare kører, og så er der bare dark i dark. Wait, what? Ja. Den anden er der også. Det er uheldigt. Han er lort. Ja, men jeg er ikke lige så mange og plads at gøre med der. Er det uheldigt? Må jeg se. Det er det, ja. Nå, det er det der var i som også ud i menuen, det der med... Der står... Short night. Sådan en, og der kommer sådan en der, ja. Wait, what? Hvorfor får jeg ikke alt det der? Der er sådan en der. Okay, så går man bare glip af alt muligt. Hvad fuck? Du kan lidt lære det, fordi du er altid sådan... Åh, vi skal have noget nyt med. Hallo? Jeg så på Twitter, der kommer sådan nogle time trials i forbindelse med de der rejer, man sådan kan klare.
Men der var en bug med, at den der UFO-strål, den kunne samle time-trialen op. What? Så folk ikke, vi kunne vist ikke starte den, så kunne de ikke færdiggøre den, eller der var et eller andet med det. Jeg sagde med 19 minutter på pomfritten for den. Ej, det var mærkeligt noget, kan samle op. Der får botsene, de bare... Nok en over... Der. Og oh, han begyndte... Åh. Oh. Ved du hvad? Det er ikke mest til det her overhovedet. Det var faktisk de match, jeg havde. Shit! Jeg har ikke noget... Nu er fint! Jamen, jeg kunne ikke bygge der. What? Du havde også set det. Jeg kaster bare fireflies. Åh, oh, jeg fik en! Let's go! Jeg har ingen match. Osama bin... Scheissen. Og det er safe mavligt. Jeg har med lige her nokket en gang. Hvis så... Jeg tænker, at nok... Ja! Nej! Kønne! Fuck dig! Det var mit nok! Nej, det var ikke ham her. Ja. Du har med snipet. Jo, jeg knockede Osama bin Scheisse. Men du har med snipet før, så han blev racet en gang inden. Tror jeg. Ja, jeg knockede ham med, hvad hedder det, med ild. Oh, fuck. Er det ham her, der... Det var ham, der dræbte mig, ja. Mr. Big Pump, simpelthen. Den rammer ingenting her, vel? Du aner ikke, om du rammer dig selv. Nope, nogen. Jeg har ingen idé. Jeg ramte ham. Åh. Oh. Hvordan ramte ham? 89? Ja, det var 99. Det var en bug. Nå, jeg synes, det stod 89. Ja, okay. 99 skal jeg bedre forstå. Det ved jeg bare. Men... Jeg skal lige have dit kort, synes jeg nu. Oh fuck, der er to, selvfølgelig. Det er jeg ikke match til. Nej, men til gengæld har du pumpen til. Ja, men så lige ikke, når jeg rammer. Ja, derfor er pumpen superior! Ej, hvis jeg ramte der, så havde jeg været good. Hvor har du hørt det om Kinas udenrigsminister? Li Gandhi? Nej. Li Gandhi's nuts. Ah, wow. Ah, ja, det gør det. Ja, det er jo frygtelig for. Ja. Altså, hvis det ikke spawner nogen Ferrari her, som det var, den sagde, at der kunne spawne Ferrari, så det er... Jeg tager så eller den ved landingen her. Det er ikke så... Åh, oh, vi kan jo lige gå over til... Sløbby. Hold op. Er du okay? Wait, what? Ja, den er begyndt at blive mærkelig. Jamen, jeg slå den tre gange der? Ja, jeg slå den en gang, og det er derfor, jeg sagde, what? You've never played Turbo Simulator? Nope. Du skal time trial, eller? Jamen, jeg tror ikke, man kan. Jeg tror, det skal være med en Lambo. Ja. Tror jeg. Ellers kan man aktivere det, ved jeg. Men det er... Så der ikke er en Lambo? Nej, fuck. I har bare ret, I har den, Obi! Nej! Nej, de går væk! Efter det! De er meget hurtige nu, så bilen er væk. Wait, det... Nej, den er i stykker! Om vi havde set en nu. Vi ved, at de findes. Men han nok er nok sig selv. Ah! Det brænder! Det er godt, det brænder faktisk rigtig meget. Skal jeg måske ikke bygge tre. Men fik du hans mate? Ja, han nok sig selv med ilden. Jamen, fik du maten? Nå, nej. Altså, wipe? Nej, okay. Men han er... Han... Jeg blev død et eller andet sted fra. Jeg blev sniped. Jeg ved ikke, hvorfra. Jeg blev fucking ved med at brænde. Ja. Ja, deres planer om at se... Var dig, der sagde lille til dem, eller var det dem selv? Nej, det var deres bil jo. Nå, wait, what? Det brændte bare på jorden, men så byggede de oven i det, og så var det bare sådan en... Det var bare en lunde, de havde lavet. Mindst har de ikke rykket. Hvad er det, han er? Jeg er lige blevet skadet. Han har en storm shotgun, tror jeg. Den hedder. What the fuck? Jeg skal sidde her nu. Det er helt sikkert. I er sgu fede, den der scanner der. Jeg er stork fan. Så stadig bare lige hele. Ragged den ene. Prøver jeg også lige at pushe lidt, fordi han giver pisse til ham længe nu. Knocket den ene. Åh, jeg blev sniped. What? Jeg blev sniped, mens jeg går over mod den her fight her. Fik du dem begge to? Jeg fik jo den ene. Den anden er smuttet. Jeg kan se, hvor næste zone er hen. Den er mod vest. Åh, fuck er det her? Nej, men ingenting har mere. Jeg ved ikke, hvordan jeg gør det ud. Lige lad være med det der. Scanner, det er lækkert. Jeg elsker scanner. Det skal bare være legendary, og så skal der være én i spil. ja, det ville fint nok, hvis der var én, der havde dem. Det ville kunne være noget. Og det der med, at altså, de har begge to scannerne nu. Jeg har også en, men jeg bruger dem ikke min så meget. Jeg hader at bruge den. Jeg føler mig så klam, når jeg bruger den. Åh, det er så det. Åh, det er duen. Det er ikke så fint. Den er ikke...
Men det er en død, den der. Ja, jeg tænkte, det var solen, der sad deroppe. Det var så duen. Åh, oh, jeg hader scanneren, Uffi! Igen spækker jeg ham her, Jonesy. Jeg ved ikke, hvorfor det altid er ham. Igen spækker jeg, Mr. Star Wars. Star Wars, hvad er det der? Det ligner Star Wars. Han ligner Darth Vader bagfra. Hvor er han henne? Det er Bunker Jonesy. Men det er da sammen, jeg spækker. Nå, jeg kan bare ikke se det. Men han ligner Darth Vader bagfra. Gør han det? Ja, lidt. Ja, jo, måske lidt. Ikke med den der smoothie, han har, men ellers håret, hvis det får sig som... Ja, selvfølgelig ikke med den smoothie, han har, din idiot. Nej, men altså, det er også hår, nej, det er jo ikke en hætte. Men det er selvfølgelig svært at se, når det er en hologram. Det er sgu da Darth Vader, hvad hedder det, formen på hovedet. Jamen, bortset fra, det er jo... At det er... Ja, jeg kan sgu da ikke, det er da lige meget, om det er hår eller ej, det er den form. Nice. No. Vi finder os aldrig. Nej, nej. I ikke hørt din chili. Fræk. Du er fast as fuck, fordi du bare har Ferrari-udstyret. Lukker du lige der? Jamen, jeg... Jeg sidder fast oven i dig. Jeg sidder også fast. What? Are you fucking kidding? Nu skal vi... Vi er væk. Men det er en bil, jeg ikke har hørt for det. Ja, yeah, det lyder nok meget pænt. Og som en, en 40-årig. Hvorfor kan jeg kun finde A, altså? Me no like E. Really, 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 really wanted you in my car. So I exploded the other one. Or at least tried to. Der er nogen hernede. Nice. Det er jeg mener. Det er uheldigt. Han har en railgun. Bare lige. Ja. Han smadrer en forkerte boks. Det er uheldigt. Han er cracked. Drafter den. Fedt. Aldrig... Det er den forkerte side, du lukkede med. Ja. Legend, nej. Lille kanin, han er din. Jeg kan ikke finde en Ferrari. Da-ba-da-ba-da-ba-da-ba-da-ba-da. Det er jo ikke til for en Ferrari, så er det så lidt af dem. Der er nogen, mod nord. Throw me! Ja. Det er nok... Der er nogen dernede. Der er nogen med bolle. Land der. I så os ikke, vel? Nej. Det er en Ferrari! Wait, what? Den er ikke i nogen god stand, men... Men hvis man skal dø, er det altså ikke fint nok at dø i en Ferrari? Lad os dø i en Ferrari, altså. Oh, kan du ikke lige tænde det her bål igen? Jeg har 60-3. Det er noget lort. Det er det. Kan man tænde det med en gaskan? Nej, fuck. Er den god op at pakke? Det er semi, vil jeg sige. Meget, meget semi, faktisk. Hynne, hvor bliver du? Hey! Ja, den er... Jeg er ude af den igen. Den er under semi. Han er faktisk rigtig lort. Nej. Det var hans første kill. Jeg kan fortælle dig, den er elendig op ad bakke. Men det kan selvfølgelig være, at man kan smide de her hjul på dem. Fuck, det er super behageligt ude, det her med hendes sko. Det ser faktisk bare generelt ubehageligt ud på hendes fødder. Hvor fanden skyder du ikke efter hovedet? Det er jeg sgu ikke. Fordi jeg er dum nu, fik. Det var da godt. Timing. Han nåede lige at tage... Yep. Han nåede lige at skifte. Bort! Bort! Jeg kan ikke engang sætte en launch på dig. Det synes jeg ikke, det er fedt. Han har Tolovi! Nå, men lad os håbe, vi har lidt mere held med at finde Ferrari i solo. Altså, jeg har set en Ferrari en gang, jeg har hørt en Ferrari en gang, og så har jeg kørt den en gang. Nej, jeg har set den en-to gange, faktisk. Og jeg kan køre dem.
Men det er stadig ikke meget. Det er ikke ligesom de der whiplashes, som jeg sådan troede, de sådan bare er startet. De er altså er ikke så mange af dem. Så jeg kan godt, jeg skal prøve at lande et sted, hvor jeg kan garantere en. Og det virker som om, at folk siger, at den er garanteret dernede omkring Holly. Jeg spørger den ned og sted at lande, er det ikke? Holly, jeg hader faktisk Holly. Specielt nu, hvor de der nanites ting er der. Det er forfærdeligt. Hvor du er, det er min. Farvel! Så looter vi det andet sted. Så nu har vi den. Man kan huske den også. Åh, oh, der... Åh, oh, jeg er klar en challenge. Åh, oh, wait, jeg skulle også noget med zonen. Jeg skulle vist ud i zonen med den. Det kan vi også gøre. Time trials stiger, hvis det ikke er omkring. Så den må jeg klare på et andet tidspunkt. Også et andet sted, jeg skal kigge. Jeg var bange for, at der måske er nogen derovre nu. Men jeg er her alligevel. Vi tjekker lige. Nej, der er ingenting. Men det er flere folk her. Prøv mig lige... Kæft, det ser dumt ud. Og den der. Og så tester vi jer. Ja. Smooth as you like. Det er sådan en mærkelig lyd, sådan hvad? 30 sekund. Nu stoppede den. Nå, har vi taget den igen? Nå, den stopper lidt igen nu, jeg ved ikke. Ej, er der fest? Fuck. Fedt. Ej, hvor er du? Nej! Selvfølgelig bygger han der! Nej! Ej, jeg var loko. Ej, det var ikke min stolte... Det er derfor, jeg skal have en APG-hånd. Hvad er ham, der havde target på mig? Det er ikke så fedt. Det var 100% kalkuleret. Altså aldrig har jeg lavet noget så kalkuleret før. Nej. Don't. Han gjorde det. Hej, nej, den vej. For helvede, du er stupid. Fuck. Nej, så ramte den der også. Ah, hvad er du fedt. Og back til Jonesy, eller Darth Vader, som nu fik kalder ham. Jeg kan ikke rigtig se, hvad det skulle være Darth Vader, det. Nej, jeg kan ikke se det. Det kunne være lidt fedt, hvis det var en lamo. Som jeg kan en lamo, det er bare ej stadigvæk. Jeg vil ikke gå for med at sige det andet. Det kunne da lidt hyggeligt, det her, hva'? Jeg looter bare her. Hey, der er en her. Ja, så gad du nok ikke mere. Fremme, der er lov til at heal. Det er fedt. Hvordan skal jeg fejre der en, så? Kommer der en mere? Vi har den anden gerne. Fuck. Det var jo mening. Eller... Og hvis jeg kan regne det ud. Så kommer den næste, yep. That's how it works. Nej, så havde han... den er så ikke den spil mod den der! Jeg føler mig uheldig, det gør jeg. Hver gang jeg kommer i en fight, så kommer der en mere. Og i det her tilfælde... Der var det den sidste. Så man der er sådan en, der var hovedet... Ja. Ved I egentlig, hvordan den fungerer? Fordi jeg har stadig ikke fundet ud af det. Fordi jeg har brugt den nogle gange. Men jeg føler, så man laver clean headshot... Åh, jeg klarer selvfølgelig en challenge. Clean headshot med... En shotgun. Det kan være en big pump, sådan et 200-skud. Men det ligner fald. Så skader den 75. På den der, så dør den.
Men hvis det er en sniper, som skader 250, så dør man igen. Eller er det bare mig, der er blevet snydt? Fordi jeg er blevet snipet igennem den flere gange. Ikke flere gange, et par gange i hvert fald. Jeg tror aldrig, jeg beredte dem mod sniper. Jeg er blevet skudt af en railgun. Headshot. Igennem sådan en der. Hvor jeg havde... Ej, ikke fuld liv, selvfølgelig. Jeg tror, jeg havde 150. Jeg blev skudt med en railgun. Ja. Det kan også være, at de bare... Jeg tror måske bare ikke, de fungerer med sniper. Men de blokerer mod shotguns. I guess. I don't know. Men det bliver ikke til et win. Det kan være lige meget. Vi fik kørt lidt i en Ferrari. Og... Altså, jeg vil sige... Det er da fedt nok, at der er en Ferrari, hvis man rigtig godt kan lide biler. For eksempel, så er det fedt, hvis man går og drømmer om i virkeligheden, måske. Men mig... Jeg er lidt ligeglad. Altså, om det er en Ferrari, eller om det er sådan en... hvad hedder den anden? Whiplash. Eller den stil. Det gør ikke en stor forskel. Det var fedt, hvis det var... Nu hvor de er så sjældne, virker det som om, fordi de spawner ikke rigtig overhovedet. At det måske så havde infinite fuel, eller sådan noget. Eller lidt mere HP, eller eller andet. Fordi biler er jo ikke OP. Det er jo kun ufort af det. Den kunne godt have mere HP, synes jeg. Eller igen, infinite fuel, et eller andet. Sådan var lidt mere speciel. Det er måske bare mig, der synes det. Ja. Hvis du kunne lide den video, så smid mig gerne en like, abonner på kanalen, og så kan vi så pris på, og så må jeg have en rigtig god dag. Hej.